idiot, lort. Væk med det og bank på det mål. I prøver ikke det målet. Skyd nu på ham. Kom nu, du er klar. Han kan ikke vores, kom nu. Skyd på ham. Vi er klar lige nu. Vi er i dag. Nej, vi er klar nu. Vi har stadig tid. Nu skal vi koncentrere jer med. Vi skal bare løbe. Vi skal bare løbe. Vi kan ikke se noget dans. Kom så. Kan du tydeligt her? Det er ikke så lavet lige nu. Han stopper alting. Og det er lige, hvis han begynder at gøre det. Så når vi stopper bolden. Ikke stille og roligt. Det er bare stille og roligt. Sidste lavet det, hvor den går frem. Mere af det. Bare frem med den. Hvem har tænkt over? Ham er det præcis mand. Vi skal mere frem. Vi tænder på det mål. Og skyde! Det er med!